Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Dr. McStuffins. Lamse vil hjertens gerne vinde kongens dansekonkurrence, men da Stoffi kommer til skade, bliver hun nødt til at tage en stor beslutning. Er det slemt? Bare sig det lige ud, Lamse. Jeg tror... Jeg vil virkelig gerne vinde, men... Jeg tror virkelig, du har brug for behandling. Og det kan jeg ikke give dig, når jeg er optaget af at danse. Nå, tillykke, topseje fyr. Du vinder den kongelige kugle. Topsejt! Her, Stoffi. Lad os lave lidt førstehjælp. Her kommer en vingeslynge. Som sidste danser på gulvet, erklærer jeg dig hermed for vinder. Topsejt! Mange tak, mange tak. Bare rolig, Stoffi. Du bliver helt frisk igen. Stoffi? Jeg vil nu overrække dig den... Hvad? Kom så tilbage. Som din konge befaler jeg dig at kræve den kongelige kugle. Hvordan har han det? Sløjfen vil forhindre ham i at tabe mere fyld. Men vi må se at få ham på hospitalet. Jeg kan hjælpe. To billetter til skadestuen med Top Seje Fyr Expressen. Hop op. Så er sted. Jeg flyver. Stoffi, diagnosen er stillet. Du har et tilfælde af danseri flængis. Det er ikke så slemt. Vi kan sagtens fikse dig med det samme. Og Lamse, havde det ikke været for dig, ville Stoffi have mistet meget mere fyld. Jeg ved, det var svært for dig at forlade konkurrencen, men du gjorde det rigtige. Tak, doktor. Hvem har alligevel også brug for en fantastisk, skinnende og dog et glitrende dansepris? Jeg må hellere få Stoffi på operationsbord, så jeg kan få lappet ham sammen. Tak, Lamse. Du er en god ven. Hør lige. Det var rimelig topsejt, at du opgav chancen for at vinde for at hjælpe din ven. I min bog er det langt mere topsejt, end at vinde den kongelige kugle. Tja, som lægeelev er det mit ansvar at hjælpe, når jeg kan. Apropos, må jeg hellere gå ind og tjekke på børneafdelingen? Undskyld mig, topseje fyr. Du glemte din storslåede præmie. Topsejt! Jeg ved lige, hvor den hører hjemme. Så god som ny. Tak, doktor. Lamse, vil du tage dig af Stoffi, mens jeg kigger ind til de andre patienter? Helt klart. Tak, Lamse. Undskyld, jeg ødelagde din store aften, Lamse. Jeg kan godt lide fine fester, men det er meget vigtigt at tage sig af andre. Det blev en skøn aften, fordi jeg kunne hjælpe dig. Tak. Wow. Du blev ikke færdig med din sidste dans, skøn jeg på. Hun er en vinder. Ja, ja, det er meget Selvom Lamse opgav chancen for at vinde den fantastiske præmie, så gav hendes venner hende en rigtig vinderoplevelse. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Dr. McStuffins på Disney Junior. Tryk på skærmen for at se flere videoer, og kig forbi Disney Junior for at se dine yndlingsserier.